starter denne gangs mastermind for alvor. Jeg har netop tjekket ind på hotellet. Jeg har tjekket ind på Comworld, og her skal jeg overnatte i nat, hvor jeg skal mod lufthavnen klokken 3. Det bliver presset. Men jeg er ambassadør for Comworld, så jeg kunne overnatte gratis, så det passer egentlig perfekt at tage et fly fra København i stedet for Aarhus. Og ellers så har jeg ufattelig meget bagage med. 3 kufferter, og det er umuligt at gå med selv. Som i umuligt, man rykker sig ikke en pind. Så jeg tror endda, så er jeg nødt til sådan lidt at få skubbet dem sådan frem en af gangen, indtil jeg bliver hentet en taxa, fordi ellers så går det. Så masterminden starter lidt kaotisk ud, men det er i hvert fald på hotellet her. Og så vil jeg ellers bare tage et bad nu. Klokken den er sen om aftenen. Jeg skal op om 5 timer igen. Det bliver godt. Mod Kreta i nat, og ellers så vil jeg da egentlig bare tage jer med på turen og vise de første dage af denne gangs mastermind. Men lad os lige se stedet først, fordi det her, det er badeværelset. Totalt flot. Hvis jeg har haft tid, så har jeg seriøst taget mig et kappet. Badeværelset, mega flot. Og ellers går man ud her. Og ellers så er det her sengen. Jeg har bagage der. 2 styks. Og så kommer man ind herhen, hvor der er endnu en kuffert. Og det er ellers hotelværelset. Jeg er kommet frem til Kreta nu, og jeg glemte alt om at filme. I nat har det jo så været, da klokken var 3. Men jeg er kommet frem nu. Starter godt ud med at blive scammet af taxichaufføren, der kræver 25 euro for at køre i 5 minutter i Grækenland. Au. Men vi starter her. Og jeg er kommet frem til villaen, hvor jeg skal være de næste 2 nætter, før at vi skal over til den store villa, hvor alle tøserne kommer. Så i morgen der kommer Filippa og hendes kæreste også, så det er bare mig, der er den første Kreta, men det bliver så godt. Og jeg har fundet en mega god lejlighed, hvor der også er pool og område, man kan arbejde dernede, så det tænker jeg skal lidt senere. Men først så vil jeg lige vise det hele. Så man kommer ind der, og så er køkkenet egentlig her med det samme. Og et stort rum, hvor der er sofa, og der er alt mit lort. Shit, hvor har det været svært at skulle transportere 3 kufferter selv. Ellers så er det her, selve sådan stueområdet. Så er der toilet herinde. Super fint. Mødte os lige ejeren, mega sød. Og der er værelset herinde, hvor jeg sover i nat, og Filippa og hendes kæreste sover i morgen. Lille kontorplads også, hvor jeg tænker, at jeg skal holde nogle møder i aften. Og ellers en terrasse her også, med udsigt ud til nogle oliventræer, idyllisk. Og ellers så er der også en anden terrasse herude. Både her, hvor man kan sidde, super fint. Der tænker jeg skal sætte mig ud lige om lidt. Og endnu flere oliventræer. Og så er der også herude, hvor der er en pool dernede, som går hele vejen hen. Om på den anden side, hvor man ikke kan se det lige nu, der er der sådan et område, hvor man kan sidde og arbejde. Så det tænker jeg skal. Men ellers mega fint her, og så godt vejr. Og ellers så vil jeg lige sætte mig og arbejde lidt. Klokken den er lidt i 12, så jeg har stadig rimelig mange timer. Men nu skal jeg lige så arbejde lidt, og ellers så skal jeg ud og have købt ind til noget mad. Og det nærmeste supermarked, det ligger 20 minutters gågang herfra. Og der er no way, at jeg bliver skabet en taxa igen. Godt nok er jeg rigtig god til salg, men jeg synes det så ikke havde, og så skulle sådan bruge om prisen der og sige, nej, 15. Lad det. Men det skal jeg nu. Hen og finde noget mad. Gå en tur frem og tilbage i 28 graders varme og handle ind. Og så tænker jeg da i hvert fald, at jeg skal i poolen efter. Min tanke er lidt, at jeg skal sidde derovre og arbejde, når jeg kommer tilbage. Og så sådan lidt skiftevis gå i poolen. Det føler jeg kunne være lidt lækkert. Om man kan høre mig falde i græshopper, det ved jeg virkelig ikke. Men jeg har lejet lejligheden deroppe gennem Airbnb for de næste 2 dage. Så skal vi til villaen på tirsdag, en dag før alle de andre, og ellers så kommer alle pigerne om onsdagen. Men nu vil jeg altså gå op i et supermarked, fordi der er ingenting, og jeg har ikke spist siden klokken 7 i går aftes, så klokken den er 12 om dagen nu. Jeg er travlt i lufthavnen, jeg er ved at komme for sent, og ja, så kører dagen ligesom bare. Så nu skal jeg behandle ind i et minimarked, så jeg håber, at jeg kommer frem, og det er ikke bare sådan 7-Eleven minimarked, men at der rent faktisk er noget. Men det vil tiden vise sig. Så jeg skal bare gå på den her sti i et kvarter. Der er totalt øde. Jeg har ikke set et menneske endnu, siden jeg gik ud af lufthavnen. Men måske er det også fordi, det her er et sted, der ligger ret tæt på lufthavnen. Men ja, meget lokalt. Det kan jeg godt lide. Og ja, ret tørt overalt, hvilket giver god mening, fordi der er så varmt. Okay, man ved virkelig, at man er kommet et lokalt sted hen, når man går forbi et hus, hvor der bare går geder rundt overalt.
De lavede ikke sjov med, at det var et minimarked. Der er sådan cirka ingenting herinde, men jeg tror godt lige, jeg kan få fundet noget til noget frokost. Aftensmad måske også. Morgenmad, ja. Okay, jeg har fundet lidt. En lille smule. Der er ikke meget herinde. Masse rengøringsprodukter, som om man skal bruge det. Og ellers så har jeg købt den til sandwich og toast. Oster. Jeg har købt sådan nogle her. Det var virkelig sådan det eneste, vi havde, hvor der bare var et eller andet med. Så har jeg købt tomater. Mega godt. Så jeg har købt æg. Jeg tænker, jeg skal lave sådan en fried rice eller noget. Det kunne være lidt lækkert. Så jeg købte dem her. De havde ikke brød, men de havde dem her. Yes. Det er sådan cirka det, jeg formåede at handle ind. Jeg har fået lavet mig noget frokost nu. Det er blevet til 2. Kan man kalde det en panini? Det ved jeg ikke. Og ellers så skal jeg lige sidde og arbejde lidt nu. Jeg har lige 3 timer, jeg kan arbejde i uforstyrret, inden jeg har møder. Og jeg har lige fundet ud af, at jeg vidste ikke, at Kreta var en time foran. Så er det mine møder, jeg har sat ind i kalenderen fra Danmark af, og rykket en time foran, hvilket betyder, at jeg har møder til kl. 22 i aften. Super godt. Jeg sad inde på værelset og var ved at falde i søvn, mens jeg sad med min computer og lavede præsentationer, så jeg tænkte, okay, hvis jeg er så træt, så kan jeg jo alligevel ikke tænke mig frem til noget, der rent faktisk bliver godt. Så jeg har lagt mig ned ved poolen nu, klokken den er 4, og så kan jeg lige ligge her en time, inden mine møder de starter, hvilket jeg tror bliver rigtig, rigtig dejligt til mig. Jeg er den eneste, der er her. Så det er lidt skønt, at man bare lige kan ligge og slappe af. Og så back to work igen efter. Godmorgen. Jeg har netop lige fået lavet mig en stor kop morgenkaffe. God. Fordi jeg valgte at sove lidt længere i dag. Eller når jeg siger længere, så mener jeg klokken sådan 8. Men jeg har arbejdet vildt sent i går til klokken 11, fordi der er så mange ting her op mod, der lige skal på plads op mod masterminden. Hvilket også er det, jeg kommer til at vise lidt i løbet af vloggen her. Men der er vildt mange ting, der sådan skal laves inden. Egentlig fordi, at på den uge, hvor vi er henne i den anden villa, jamen så har... Det er jo mit fuld fokus. Det er ikke der, hvor jeg lige skal til at lave samarbejder, eller til at skulle redigere videoer, eller alt det her, fordi de skal jo have mit fulde fokus, de piger, der har meldt sig til. Så det betyder, at der er en masse ting, der sådan skal lige forberedes inden. Jeg har blandt andet nogle YouTube-videoer. Jeg er ikke sikker på, at jeg når det, men jeg prøver. Men nogle YouTube-videoer, jeg skal have redigeret sammen, som netop skal op. Imens vi er der, så skal jeg have lavet contentplan til mig selv, eller sådan få planlagt indhold, imens jeg er der, så jeg ikke skal tænke på, at det skal op. Jeg skal have lavet en contentplan, der skal filmes, mens jeg er der, så jeg ved præcis, hvad jeg egentlig gerne har filmet, hvad jeg gerne har taget billeder, hvad skal jeg filme til YouTube, alle sådan nogle ting, fordi, altså, villaen er så flot, så selvfølgelig så skal der jo en masse indhold derfra. Så det er sådan step nummer 1, det er virkelig at få gjort alt forarbejdet, som også gør, at jeg arbejder ekstra de her dage. Så en ting er, at jeg sidder her i en hyggelig Airbnb med pool og så videre. Jeg kunne godt vælge at gå ned til poolen og ligge der hele dagen, men det gør jeg ikke, fordi der er også en forretning, der skal køres. Så når jeg arbejder i udlandet, så er det ikke nødvendigvis altid, at jeg bare holder fri og bare kører en slap af dag. I går der arbejdede jeg virkelig meget. Stod op klokken 3 om natten. Tog til lufthavnen, arbejdede fra klokken 4 til klokken 6, boardede flyet, fløj i 3 timer og arbejdede fra klokken 11 til klokken 11. Det var en lang arbejdsdag, og så kan det også se ud, når det er, at man prøver at vækste en forretning. Så ja, i dag, der skulle jeg lige sove lidt længere, normalt stå op klokken 7, men lige en time ekstra, det gjorde det godt. Indtil jeg fandt ud af, at vi er en time foran her, så det kunne faktisk være lidt ligegyldigt. Men ja, jeg satte mig på terrassen, og så vil jeg sidde her i en times tid, fordi jeg mangler lige at få redigeret det sidste færdigt fra nogle samarbejder, jeg havde i weekenden i København. Jeg filmede for en restaurant, og jeg filmede for hvad hedder det nu, sådan et sted, hvor man kan lave sin egen duftlys. Så der har jeg lavet nogle UGC-videoer for, der lige skal redigeres sammen, sendes af sted. Tog også nogle professionelle billeder, blandt andet dem I kan se her, som blev så gode. Så dem skal jeg lige have sendt afsted, og jeg håber på, at de bare godkender med det samme, så jeg ikke skal til at tænke på det heller. Men ja, det vil jeg gå i gang med nu. Okay, jeg troede rigtig lige, at jeg skulle til at koncentrere mig, men i en halv time nu er der bare flået jægerfly op, fordi jeg bor lige ved siden af lufthavnen. Og det larmer altså
crazy meget. Jeg har fået arbejdet lidt i nogle timer nu. Arbejdet på præsentationerne til masterminden, så jeg ved præcis, hvad jeg skal sige, og ligesom får sat det op fedt visuelt. Og ellers så har jeg lige et enkelt strategimøde nu. Tager en halv time cirka, og så skulle jeg meget gerne være done. Og ellers så skal jeg fortsætte præsentationerne efter. Jeg har lige en video også for en af mine samarbejdspartnere, jeg meget gerne vil have filmet i dag, så jeg kan få redigeret den færdig og ligesom have styr på det. Så en masse arbejde. Jeg har fortsat i går, det blev en 16 timers arbejdsdag. I dag, det bliver nok en 12 timers arbejdsdag, fordi wow, der er mange ting. Til gengæld, så kommer den kommende uge til at være pissefed med en masse oplevelser. Så på den måde, så alt det, jeg laver de her dage, er meget administrativt arbejde, hvor de næste dage kommer til at være meget sådan hyggearbejde, socializing. Jeg har fået arbejdet lidt igen på en masse præsentationer, og er ved at være færdig med den første. Jeg har 4 præsentationer i alt, men jeg skal nok nå det. Det er så godt. Men jeg tænker lige, at jeg lige skal vise, hvordan det ser ud so far. En af de præsentationer, jeg blandt andet skal lave, det er omkring personlig branding, og hvordan du ligesom bygger en verden omkring dig selv, som folk de bliver hooked ind på. Så forestil dig din yndlings Netflix-serie eller andet. Lad os sige, at du er kæmpe fan af Gossip Girl. Jamen så er der de forskellige karakterer i Gossip Girl, som du alle sammen føler, du sådan er en del af hver deres verden. Du kender deres interesser, du kender deres værdier, du ved, hvad de går og laver, du ved, hvad de ikke kan lide, og så videre. Så du er sådan en del af deres verden. Og du er også en del af deres miljøer, så du ved, hvor de kommer hen. Der bliver filmet på skolen, der bliver filmet på lejligheden, der bliver filmet på bar, og så videre. Du kender sådan hele deres verden, både sådan indre og ydre. Og det er egentlig det samme, man arbejder med, når man snakker personlig branding, at man bygger sin egen verden, ligesom man gør i en serie. Og det er det, der gør, at folk de har lyst til at binge, og de har lyst til at vende tilbage. Og de glæder sig til for eksempel at se den signaturserie, som man har, fordi man lukker dem ind i verdenen. Så det er i bund og grund det, jeg blandt andet skal snakke om i præsentationerne. Og selvfølgelig med fokus på salg, så hvordan det er, at du bruger dine sociale medier til at tiltrække muligheder, tiltrække samarbejder, lave reelle salg gennem en online tilstedeværelse. Og uden at sneak peek alt for meget, så er det her noget af præsentationen. En af dem i hvert fald, der meget handler om netop, hvordan du bygger et brand. Så den præsentation, den er ved at være done, og så skal jeg egentlig ind ved siden af nu og filme en UGC-video for Loop Earplugs, som jeg lige skal nå at filme og sende til godkendelse i dag. Core moment fra i dag blev jagtet af en kylling. Jeg vil ønske, at jeg havde filmet det. Men jeg kommer gående og skal hen og hente ind. Og så er der en kylling, der kigger på mig. Og så begynder den bare at løbe. Klokken den er blevet 8:15. Og jeg er netop i gang med at lave aftensmad. Jeg har slet ikke haft mulighed for at lave mad før nu. Så jeg er i gang med aftensmad, og som vi så i går fra supermarkedet, så var der ikke fantastisk meget. Der var lidt. Så i dag, der står den på à la carte menu med ris, løg og squash. Og så lidt peanuts. Det er det, jeg kunne finde på. Opdatering herfra. Klokken den er lige nu 22:02. Og jeg sidder her stadig. Jeg kan ikke rigtig komme videre herfra. Så jeg har sat noget Frank Ocean live musik på, fordi jeg føler, at tempoet det er sådan vildt godt i forhold til, at man skal arbejde lidt hurtigere. Lige nu der arbejder jeg inde i Canva. Skal lige have sat en video ind her, hvor man scroller løs til et koncept, der handler om, hvornår det er, du ligesom stopper med at scrolle, fordi der er en disruptor, der er sådan noget til at stoppe-agtigt. Ja. Så vi arbejder stadig, men det er fint nok, fordi jeg skal alligevel holde mig vågen til 12:30-agtigt, hvor Philippa og Jeppe kommer. Så jeg kan lige så godt make the most of it, og få arbejdet en masse inden. Welcome. Nu har man fået biløjler og det hele. Godmorgen. Jeg har sat mig udenfor nu med en stor kop kaffe, og jeg vil egentlig bare lige sidde og lige nyde udsigten uden at arbejde, uden noget som helst. Det er tiltrængt. I går det blev en meget lang arbejdsdag. Jeg tror vi ramte 16 timer. Det er ikke normalt, men de kan godt risikere at ske. Jeg plejer meget at være sådan fokuseret på, at du kan alligevel kun have sådan 6 timers arbejde med fokus. Så alt udover, det er jo bare lidt sådan arbejde for arbejde. Men når man har deadlines, så skal man jo have det gjort inden deadline, og så må man jo blive siddende. Så jeg blev done klokken 2 i nat. Ja, klokken er 7 nu. Så
Så derfor kaffe, det skal der til. Vi har heldigvis lige nogle timer her, hvor vi kan få siddet og arbejdet lidt fra morgenen af, så jeg lige kan krydse nogle flere ting af to-do-listen. Det føler jeg bliver totalt dejligt. Og ellers så er det 3. dag på Kreta, og vi skal videre til The Star of the Show, nemlig den villa, vi har booket til selve masterminden. Først så skal vi tjekke ud her kl. 12, og så skal vi over til lufthavnen, hente en lejebil og køre hen til villaen, og jeg er så spændt på at se den. Vi er nu ankommet til lufthavnen igen, hvor vi lige skal hente en bil hos GoCam, så vi har noget at køre rundt i, når vi er på tur. Men det er vist ikke lige så nemt at få det på plads, så jeg står lige og venter med alle vores kufferter nu, indtil vi har fået styr på det. Og shit, vi har meget bagage med. Så det her, det er al bagagen, vi skal slippe med os. 3 store kufferter og 2 små. Og så en masse ekstra tasker. Og jeg frygter lidt, at vi har lejet en bil, som ikke er stor nok. Altså som er for lille i forhold til alle de kufferter, vi skal have ind. Så mega skønt her. Vi er overrasket i forhold til hvordan det så ud på billederne. Der var det også mega flot, men man ved aldrig sådan helt om kvaliteten er sådan den samme. Men her er jo gudesmukt. Vi har lige filmet en house tour til YouTube af stedet her, fordi det er simpelthen så fedt. Fuldstændig vanvittigt sted. Og nu skal jeg egentlig til at filme UGC for det her brand. Vi er lige en dag før alle andre, som der skal have mulighed for lige at få ordnet en masse, få filmet en masse, inden at fokus selvfølgelig er på de piger, der kommer. Så jeg skal filme for Verden, som er et brand, jeg har filmet for før, og de har seriøst nogle totalt lækre produkter og meget sådan aesthetic, hvilket jeg er vild med. Og udsigten her, den passer jo perfekt. Så jeg skal lige filme for dem, og efter det, så skal mig og Filippa filme et samarbejde med Skagen Clothing, som er sponsorater på retreatet her. Så mangler jeg at få lavet indhold til ugen frem, så det er, at jeg har noget reelt content at kunne lægge ud, og ikke skal tænke på det hele tiden. Jeg mangler at lave en contentplan for Masterminden, så jeg ved præcis, hvad jeg egentlig gerne have filmet, mens jeg er her. Jeg har den sådan nogenlunde på plads, men jeg mangler lige lidt content til TikTok og Instagram i forhold til, hvad jeg egentlig gerne lave. Nu skal jeg lige finde nogle gode steder indenfor, hvor jeg lige kan tage nogle billeder af selve produktet. Og sige outfit. Yes, vi har fået outfittet på og skal til at filme for Skagen Clothing. Har sovet virkelig godt i det her hus. Og nu skal jeg lige til at gøre mig klar, fordi jeg skal være klar til at alle pigerne de kommer om ikke så længe. Jeg har netop gjort mig klar, og i den anledning så vil jeg sige tak for at I så med, og jeg håber I nød de første dage af forberedelserne til Masterminden, og ellers så se med i part 2, som kommer til at være selve Masterminden, hvor alle pigerne selvfølgelig også er med.